har en idé. Jeg har forklaret på eller sådan noget. Og så skal vi bare lande i blæsten. Du skal have et kill, og du skal have fresh kills. Jeg laver lige group jam på samme tid med en. Ja. Ja. What? What? Det var ikke engang med... What? Seriøst?